dagen kommet, hvor jeg skal køre mit første gravelløb. Og den længste tur, jeg har været på nogensinde, den ligger på 78 km, sådan cirka, med et stop efter 45 km. Så det bliver sygt spændende at se, om jeg kommer helskindet igennem løbet. Det skal jeg nok, men om benene de er helt smadret. Drengene, som jeg kører med, Martin og Kasper, de kører foran, fordi jeg skal videre på job i København. Ikke i dag, men i morgen, så jeg bliver nødt til at køre alene. Jeg ser sindssygt frem til den her tur her, så jeg håber, I gider at følge med og se den her video her. Den bliver nok en del længere end normalt. Så vi ses sgu nede i Vejle, du. Okay. Ja, du lavede sgu da lige sådan en kalde der. Hvad så? Hvor han? Der er han i krydset. Hvad var det for en kalde? Ja, står over der på gul, eller hvad? Det er da fordi, jeg skulle dig med. Nå, okay. Du kører ikke så hurtigt. Ja, skål du. Skål. Nå, ja. Det ved jeg ikke, hvad jeg får. Jeg får også en kage. Hvad sætter vi det? Sætter man det ikke for skille? Det ligger over bilen, det der sted. Masser af gode veje. Og en fantastisk bo. Håber, I nyder det. 5 sekunder. Ja, der var bare 10 minutter. 6 kilometer. Rigtig god tur. Tak.
Ej, det er dejligt. Det er værtskørsel. Ja, kæft, han går helt i sand. Er det okay? Ja, ja. Bare fyr den af. Men jeg kan ikke, han giver kraft med gas, ham der. Ja, ja, det er skide godt. Helt stram. Ja. Den kom lige lidt over. Det var jo. Men det var langt den der strækning der, hvor man først kørte den ene vej, og så vendte man lige. Nu kører man den anden vej, hvis I har været der. Har I været der? Det er mega langt lige ud. Hold. Har vi ikke? Jeg husker det bare ikke lige sådan. Så mange kilometer har I kørt. I har vel været der en halv time? Nej, det er lige kommet. Er det rigtigt? Ja. Ja. De er lige kommet. Ja. Men jeg kom først. Du kom først? Ja, ja. Martin han kom, og så gik det lige 4 minutter, så kom Kalle, og så er han lige kommet.